Hej og velkommen tilbage til en ny episode af min Stone Block 2 inde på min Stone Block 2 sub-server. I dag, der skal vi gøre noget med vores strøm. For det her, det kører, men det er ikke så effektivt. Vi skal have noget, der giver lidt mere juice. Så vi begynder at lave nogle flere maskiner. Jeg har tænkt mig at bruge mekanismen til at få lavet en masse af mine ore. De her ore-chunks her, som jeg efterhånden har en del af, de skal lades om til ingots. Og det vil jeg gerne bruge mekanismen. Det kræver også, at vi har nogle strøm. Og der har jeg tænkt mig at bruge en dynamo, den der hedder en numismatic dynamo. Og hvis man prøver en lapidary calibration ind i den, så kan man for eksempel køre diamanter igennem, og så får man 1,2 millioner RF for en diamant. Jeg tror, det var, hvad han hedder, Eskild, der lavede det her. Vidste hvordan man gjorde det, hvor man købte emeralder om til, lavede emeraler fra wheat til emeraler via en villager. Og så har man så brugt Philosopher's Stone, så lavede man til diamanter, og så lavede strøm med dem. Så jeg har fået opgraderet min sifting system herover, så jeg burde efterhånden have en del diamanter henne. Nu tænker jeg, diamonds. Vi har 3.000 diamanter, så det burde være nok. Og som sagt, jeg fik off-camera, opgraderet de her Stoneworks factories til at bare producere. Den er fyldt helt op nu, kan jeg se. Så den er fyldt helt op. Så, og jeg har så proppet nogle speed upgrades i også, for at den kører hurtigere, men også sådan, at den bruger mindre energi, så den her lille maskine, den kan følge med. Så, og det er så gjort både med, og den er også ved at, den er sgu også ved at fylde op, så vi har en backlog, det er jo dejligt. Det er dusten også. Fint, jeg kan altså gå herover, hvis vi skal have noget dust, sand eller gravel, kan vi tage det herfra. Men de står bare og spytter ressourcer ud hele tiden, så det er nice. Yes. Fint nok. For at lave den her Numismatic Dynamo, så skal vi bruge nogle transmission cords. Jeg tænker, at vi laver, ved jeg, lad os lave tre til at starte med. Vi skal bruge noget Constantan Gear. Jeg har det her på mig, kan jeg se. Lad os lave tre. Jeg ved ikke, om det er nok, men det finder vi ud af. Så skal vi 1, 2, 3. Sådan der, og så skal vi bruge den her, hvis jeg lige højklipper den. Jeg skal bruge den her lapidary calibration. Vi tror lige på A, så vi den derovre. Og se, hvad har vi? Vi har ingentingene. Så se, vi skal bruge electrum plates. Jeg har lavet en engineer's hammer. Jeg har tidligere lavet noget electrum, det er bare sølv og guld, så vidt jeg husker. I smelter, vi skal bruge signalium. Det er sådan noget andet. Hvad er det, vi skal bruge? Der skal vi bruge redstone, sølv og kobber. Okay, så siger vi redstone. Silver og kobber. Sådan der. Så går vi over smelter her. Der burde vi kunne smide det hele herind. Så siger vi den der, og den. Oh, det skal lige smelte en gang. Nu gør vi sådan her. Bruger vi vores fine wand her. Sådan der. Og så tager vi den der og den der ind også. Og så smelter vi det også. Og redstone skal lige være på også. Og så burde det her blive lavet om til molten signalium. Og der kan jeg se, der skal forholdet af lidt. Vi skal bruge mere redstone, så lad os lige proppe noget mere redstone i. Så tager vi to stacks. Jeg tror, vi skal bruge lidt mere af det. Og det burde blive smeltet der. Så har vi 8 blokke signalium. Men vi har, kan se, vi har nogle skæve tal, men det går nok. Men jeg fører lige nogle af de her ting ud. Vi gør sådan der, og sådan der. Der er den klar, og så gør vi sådan der. Og så stopper lige for de her, fordi, og så får jeg resten ud i off-cam. Vi skal i hvert fald bare lige bruge de her. Det var 9 stykker, vi skal bruge 3. Eller vi skal bruge 12, for vi skal lave de her gears nemlig. 1, 2. Og vi skal lige gøre sådan her. Sådan der, og så kan vi lave den her numismatic upgrade. Og hvad er det, vi mangler? Vi mangler en sådan fætter her, hvad end det betyder, eller hvad den hedder. Sådan der. De skal tilbage der, sådan der. Og så skal vi lige lave nogle invar upgrades. Så siger vi, hvis vi bare kits, det er, vi skal være reinforced her, upgrade kit. Der har vi fuse quartz, og det er, ja, det er quartz.
Over i den her maskine for ændrer IO af. Den der fuse kort, det har vi der. Fint. Og så var det sidste, vi skulle lave. Fordi vi kan ikke prøve at børe andet. Den her lappen, der er opgraderet, med at vi har opgraderet maskinen. Vi skal bruge silver gear. 1, 2, 3. Og så burde vi gøre sådan her, hvis vi smider de her ind, og siger vi 1, 2, 3. Fint nok! Og så tager vi nogle diamanter. Diamonds. Og så kan vi jo sådan set udbygge det her. Vi kan sådan set fjerne det her, når vi er færdige. Så lad os bare... Så hvis jeg sætter dem her. Og så skal vi lige bruge en crescent hammer. Jeg kan lige dreje dem, for jeg mener, at strømmen kommer ud af siden der nemlig. Ud af spidsen. Så bare så tryk en gang. Sådan der. Sådan der. Så vi tager de her upgrade kits, og så lige opgraderer dem. Hvorfor kan jeg ikke... Men har jeg lavet den forkert? Jeg har lavet den forkert. Flot! Så kan vi op på en 2-tier, så gør vi effektive. Flot, flot, flot. Det er ikke sådan, at jeg kigger forkert. Den var lige, den gemte sig lige derop. Okay, vi skal bruge... noget bronze. Nu ser jeg, bronze, det er vist nok... Det er jern og kobber, så vidt jeg husker. Det er tin og kobber, okay. Så siger vi tin og kobber. Så kan vi lige oplade vores lille wand her, så vi kan få det til at gå bare lidt bitte smule hurtigere. Der ryger vi. Vi har masser af kobber inde i forvejen, så vi tager lige tin og kobberen. Sådan der. Så bronzen, den har vi derop. Sådan der. Vi tager lige en gang til den her. Kom nu ud. Sådan der. Fint. Bronze. Laver vi lige om. Sådan der. Og den laver vi også om den der. Og senadium også. Fint. Så kan vi forhåbentlig lave de rigtige ting. Så siger vi kit. Tager den rigtige. Bronze gear. 1, 2, 3. Sådan der. Og vi skal bruge indvarme, når vi har masser af. 1, 2, 3. Sådan der. Nu kan vi opgradere den. Jeps, og vi kan gøre sådan her. Ja, det virker det. Og så kan vi gå herind, og så kan vi proppe den her ind. Vi kan proppe den her ind. Vi proppe den her ind. Og så burde vi kunne gøre sådan her. Så laver den strøm. Den skal også lave strøm, den der. Og den skal også lave strøm, den der. Nu laver de strøm, og det skal så føre over i vores basic capacity bank. Men skulle vi ikke lige tage og opgradere dem en lille smule? Så siger vi ændre, og så kan vi capacity bank her. Så siger, kan jeg lave den her? Vi har energetic, har vi ikke det? Vi kan lave det i vores... det kan vi godt lave simpelt. Så det er glowstone, guld og redstone. Så siger vi gold. Redstone. Og glowstone. For jeg mener, at... Hvis vi går op til næste tier... Sorry, I don't understand. Nå, der er min Google Home, den fik lige en spasme og vil sige noget til mig. Du rører ind der, og så kører vi lige den her. Den er også tør for strøm. Sådan der. Out of power, out of power. Det går, at vi skal opgradere det her også på et tidspunkt. Nu ser jeg, kan vi ikke lave... der, capacitor. Nej, det var ændre. Se, den her, den har 25, yes. Kan vi lave den her med de andre, kan vi godt. Vi skal bruge den der til elektricitet, den her. Så til dobbelt lærer, det er dem her, så skal vi bruge på vores coal. Så lad os bare lave masse af de her basic her. Fordi der burde vi have masser af, hvis vi lavede de her altså. Kan det have en stack? Det kunne jeg godt, næsten. Den der. 15 styk. Det er tæt nok på. Så kan vi lave den næste. Så skal vi lave de her, og der kræver vi basic capacitors. Der skal vi bruge mere kobber.
Det har vi herover. Har jeg, noget, har jeg lavet noget på forvejen? Det har jeg. Lige der. Ups, det napper jeg. Sådan der. Og så skal vi... Det hedder... Coal. Sådan der. Har jeg ikke en pulverizer et eller andet sted? Jo, du har lige her. Sådan er vi nok af den. Så ryger det her tilbage hertil. Og lad os se, har vi fået noget af det her? Vi har fået to stykker. Tre. Åh, det går godt nok langsomt. Det kan også godt, at vi skal snart til at se kig på at få opgraderet vores NDIO-maskiner også. Det kan vi nok gøre i næste episode. Når vi får mere strøm, så har vi fået, og der er fuld power på det, og der, den kører stadigvæk. 40 per tick. Det er outputtet. Okay. Yes, yes. Bing, bing, bing. Jeg skal lige have noget spise, kan jeg se. Så ser jeg... Hvad hedder vi? Flutasposer herovre? Nej, det har vi ikke. Fordi et af de ting, vi kan lave herovre med det her liquid meat, det er, at vi kan lave så, meat. Vi kan lave den her. Det er en meat feeder. Det er sådan en lille maskine, der giver os saturation og mad hele tiden ved at komme flydende kød ind i en sprøjte, og så vil jeg det om til en baubles ting, så vi bare får mad i os hele tiden, så det kan vi lige prøve at gøre bagefter. Der er en enderman, der flyver rundt. Lad os se en gang her. Vi skal lave capacitors, double layer. Så skal vi så lige lave et par stykker af de her. Så hvis jeg laver 16 stykker, sådan der. Så kan vi lave 8 af de her. Åh, oh, det kommer til at tage lang tid, det her. Tør! Burn! Der, og så siger vi, den der skal være der. Så vi 2, og så siger vi capacitor. Den her. Og så skal vi så bruge 6 af de her. Så ved jeg, jeg får lige klippet en gang, og så får jeg lavet en god røvfuld af de her energetic alloys, så vi har til at lave. Og hvad er den næste tier? Den her, der skal vi så bruge den der også. Det kan vi godt lave den der. Vi skal så bruge vibrant alloys. Og det kan vi... det kan vi faktisk godt gøre. Kan vi lave den her også? Det kan vi faktisk godt. Se, gul, glowstone og redstone. Okay, lad os lige prøve det en gang. Lader lige den her op. Vores smelter kommer til at være noget forfærdeligt noget, så kan vi proppe en flue trash can på bagefter. Så siger vi redstone, glowstone og gold. Og så er det bare den her. Det bliver noget værre rum med alt det derinde i forvejen. Og sådan der, og så tager vi guld ind også. Og så går det, hvor har vi, altså der er aluminium, disse er redstone, senalium, bronze, vi skal bruge energetic, er det den her? Nej, det var det ikke. Elektrum, den går i kombination med en masse andre ting. Og vi har fået aluminium også, okay, fint op. Hvad var det for en ingot det der? Det var en energetic silver ingot, okay, den har jeg aldrig hørt om før. Nå, jeg får lige klippet en gang, og så får jeg lavet nogle forskellige ting i den maskine derovre, så er jeg tilbage lige om lidt. Jeg tror efter nogen, vi har fået nok energetic alloys. Det er 19 stykker her, og så har jeg 9 her, jeg skal bruge til at lave vibrant. Og det kan jeg gøre med ender pearls. Skal vi bare have 9 ender pearls? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og det slog mig lige, at vi kan jo få capacitors for lootbacks. Så vi gennemfører de her quests her. Jeg har 37 quests, jeg har fået gennemført. Fordi jeg har fået lavet en masse crafting seeds til Mr. Agriculture. Jeg har åbnet loot bags, så jeg har fået fluid cows. Jeg har fået lavet en masse chickens også. Jeg har fået rum med storage til Applied Logistics. Og så har jeg også fået lavet de her kopsunderater. Så vi har faktisk 37 quests, vi kan claim. Så jeg prøver lige at quest dem. Så fik vi 2 octatic, 6 double layer, nogle water mills, recording cores, building gadget, garden cloth og torch launcher. Generat og Awakened for Common Crooks. Det skulle vi have gjort det for lang tid siden, det her jo. Og en Builder, Hurricane, Flock Storage, det er jo nice.
Det var alle de ting, vi skulle bruge. Og en Demonic Gargantuan Drum. Og nogle af de der birthday picks. Hvis jeg tager lige alle de her ting og smider herind. Det skulle jeg jo for lang siden, det her jo. Det var bare en døb, jeg lige fik. Fint nok. Så siger vi, at vi skal lave... Den kører der. Fint. Du er den, du er den. Og så siger vi capacitor. Capacitor. Vi skal lave den her. Og så skal vi lave to. Sådan der. Du er tilbage dertil. Og så skal vi lave den store her. Og det kræver så, at vi har kun de der. Fint. Vi skal bruge sådan her. Så vi herover tager en af dem. Laver den om til ingots. Og med det går vi mod frem, den larmer. Sådan der. Så siger vi capacitor. Vibrant der. Vi laver lige en af dem. Sådan der. Og så kan vi gøre sådan der. Og så skal vi bare bruge de her to her. Sådan der. Og så skal vi bruge to nu af de her. Og der kan jeg så bruge den her på den her. Maskinen her. Sådan der. Og så har vi en Vibrant Capacitor Barn. Det giver 25 millioner AF per tick. Så det er en lille smule mere, den 1 million har herovre. Så du ryger dig en tur, og så smider vi dig op i stedet for. Så der er 25 minutter. Så skal vi have koblet det her system her. Og det her, det er... Så kan vi gøre, jeg tror faktisk, vi kan opgradere de her conduits her. Så siger vi conduits. De overfører 640 på ting. Hvis vi laver de her, så det er 20.000. Og det er... Her får vi 3, og hvor mange har vi her? Så lige gør de her færdige. Så får vi 8, vi har 4. Hvor mange har vi så tilbage? Hvis vi sidder den der, så siger vi conduits. Kan jeg lave 16? Er vi så heldige? Nej, vi mangler lige 2. Så skal vi sige, vi energetic. En 2, og så 2 ender pearls. Ender pearl, der har vi der. Nej, sådan der, og sådan der. Og så laver vi dem. Sådan der, vibrant og vibrant. Tak. Og så har vi med 8. Sådan der. Så kan vi opgradere det system herovre nemlig. Sådan der. Og så kører vi de her ud. Og ned her. Og herop. Og så siger vi input på den her, indsøg på den der, og vi siger indsøg på den her også. Så kører den her, ja, 4.000 af per tjek. De bliver drænet ret hurtigt, det er fint nok. Og så siger vi indsøg, vi skal sige extract. Hov. Always active, der var den. Der. Always active. Indsøg slår fra, og så siger vi always active, yes, perfekt. Og her, der siger vi out. Always active. Det er bare den her, det er så vores backup generator. Og så siger vi extract. Always active. Og her, så siger vi insert. Sådan der. Så får den strøm. Yes. Så har vi de her to generatorer til at bare lave backup strøm til os. Men de her, de skal så have nogle diamanter. Og der tager vi lige en chest. Vi tager bare en draw. Det er nok nemmere. Draw. Og lige til start med, så bliver det en manuel proces, det her. Conduits, dem har vi først der. Og så smider vi bare diamanter på, som behovet opstår. Sådan der. Og den skal vi bruge der. Den her. Så sætter vi den der. Og så tager vi de der ind der. Og så siger vi extract. Oh, jeg skal lige ind her. Så siger vi extract. Always active, og så siger vi insert her. Her siger vi også insert, og her siger vi også insert. Så burde det ryge diamanter ind i den første her i hvert fald. Hvis vi lige ser round robin på den her, sådan der. Og så tager vi flere diamanter. Diamonds. Nu har vi flere ting her. Chicken catcher, det vil vi lige med os. Og så ryger den her ind. Så har vi masser. Så burde den her blive fyldt rimelig hurtigt op, den her. Spectre coil, der var der. Hvor blev den af? Den er væk. Nå.
Men Andrea, så fik vi i hvert fald lige opgraderet vores, skulle jeg sige, vores våbensystem. Men kan vi lave en Orkman her på den her? Så den kører lidt hurtigere. Så den leverer lidt hurtigere strøm. Så siger vi Orkmans. Og det er den her, der hedder Processing Speed, yes. Så laver tre af de her. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Åh, det er meget guld. Jeg mener, vi har noget guld. Jeg har prøvet at rydde op herovre. Der er noget guld der, og der er noget guld der. Hvor var den? Er vi guld herinde? Ja, guld der. Sådan der. Læg med dig. Block of gold. Og så siger vi augment. Den der, og så de to nu de her. Sådan der. Og så burde vi kunne smide ind på de her. Og det kan den ikke. Vi kan ikke proppe ekstra. Hvad kan vi så proppe i? Så vi det nu, nu er det der. Allows for various material. Specialization. Åh, så kan vi ikke. Nå, det kan vi prøve. Hvad kan vi så proppe i stedet for? Er den her? Ja, den skal vi bruge den. Increase output. Ja. Så prøver jeg den i stedet for. Augment. Ja, man må bare prøve sig fra, når tingene ikke virker. Så skal vi bruge tre af de her. 1, 2, 3. Jeg kunne synes, jeg lavede en af de teste, men laver vi dem. Så har vi altid backup. Ja. Nej, det kan vi stadig heller ikke. Så vi kan ikke proppe, det er måske bare max det der. Det går, det er max. Okay. Men vi får i hvert fald fyldt noget strøm op i hvert fald. Det er det vigtigste. Den kører med, ja, 1200. Det er de her to maskiner, og så de her tre maskiner. De giver 400 hver, og de giver cirka 30 hver. Og så får vi cirka 1200 og deromkring. Yes, fint. Så det næste, vi kan begynde at lave i næste episode, det er, Andrea, jeg vil gerne i gang med Ender.io, og jeg vil også gerne, Andrea, i gang med at lave noget trådsnet netværk hjemme de her Flux Network, de her Flux Points. Og der skal vi bruge en masse redstone obsidian, men der har vi derovre, så det er perfekt. Yes, men så fik vi styr på noget strøm. I næste episode skal vi så sørge for at flytte strøm rundt i vores base, sådan så når vi kan lave vores mechanism og processing unit, så har vi noget strøm til, Andrea, generere nok strøm, men også få strøm og til maskinerne også via nogle af trådløse flokbånds. Yes, men tak for, at I så med den her episode. Har jeg et spørgsmål til modpacken eller med subserver, så skriv noget i kommentarfeltet, og hvis I ser mere, så ja. Like og subscribe, men jeg laver stadig flere afsnit, fordi det er det, jeg synes er sjovt. Yes, vi ses. Hej.